Peter, hvem synes du, der er lækrest, Amalie eller Stina? Altså, hvis Peter siger, at jeg er dejlig foran Stina, så vil jeg bare elske det, og jeg vil bare grine og smile så meget af det, fordi så kan hun lære det. Alt handler ikke om hende. Jamen, som sagt er Stina min søster, så det må altså det må nok være Amalie, men... Peter har også selv sagt, at han godt kan lide sådan nogle dumme piger, så... Stina, hun er som en lille dræbermyg, altså. Jeg er så indbrændt. Stina, kan du så godt lide at gå rundt og klæde ud som en russisk roulette? Jeg ved, hvad russisk roulette er. Ja, de går i hvert fald sådan klædt. Russisk roulette? Russisk roulette! Det er noget pænt! Nå, men altså, du ligner sådan en, med sådan noget skørte shit. Ja, når man sidder og spiller det, så skal man bare lige have rådte haler, og så skulle du ud med den der piercing, du har i munden, og så skulle du lige flashe lidt patter. Ja, mens når jeg tøj på forkost til ind og spille spil, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, det er godt, Stina. Hvis man ligner en russisk roulette, så tror jeg, at man har sådan noget rødt og sort og sådan noget tøj på. Jeg tror ikke rigtigt, man har sådan noget her, jeg har på. Jeg tror mere, at jeg ligner en skolepige, men i hendes øjne er det en russisk roulette. Jeg ved ikke, om hun kender forskel på en russisk roulette eller en skolepige. Det må vi spørge hende om. Skal vi ikke have et nyt spørgsmål? Ja, tror jeg. Det er lukket her. Ja, det tror jeg. Det tror jeg ikke, at vi får sat meget ud af det her. Jeg fik rigtig ondt af Amalie derinde, og havde lyst til at forsvare hende, men var heller ikke interesseret i at blive venner med de andre.